Undskyld, fru. Må jeg bide dem kirsebær? Nej tak, jeg har rigeligt. Ellers tak, du. Hvad har du på? Jeg har taget Sweetie på. Ja? Ja. Og som både får til den her sorte, men vi har også nogle tilbage hvide. Ja. Ja. Ny kjole hos os. Ny kjole. Er der lommer i, sviske? Det er det. Ja. Og et flot bælte. Intet mindre. Og den sidder bare rigtig flot. Den er bare så lækker og så behagelig. Og så kan man jo, fordi at, vi ved jo alle sammen godt, at Annette, hun har rigtig store arme. Ja. Så jeg kan jo godt lide at have sådan en her på til. En boleve på til? Ja, ja. I rødt. Og man kan også, hvis man skal til festlige lejligheder, tage et rødt skørt indenunder. Og så vil jeg bare lige, du skal lige vise den også. Hvis man skal have en kirsebærkjole, så skal man da også have kirsebærøreringe. Jeg viser det lige. De fås også endnu slet med lige. Og de fås i alle mulige størrelser. Ja. Både store og små og mellem. Ja, så et par kirsebærøreringe til en smuk kirsebærkjole, så er du helt klar. Ja, har vi også kirsebær til håret, Christina? Vi har også kirsebær i hårklips, yes. Ej. Så det er bare at gå ind og finde det. Vi kan gå over et kirsebær. Ja, men et sort hårbånd kunne også være flot til. Ja, det kunne det i hvert fald. Ja. Eller en hårbøjle. Ja. Så, eller en rød. Ja, det passer til. Nu har du set kjolen på et rigtig levende menneske. Skal vi lige dreje rundt? Ja, det skal du da. Der er godt, hvis du går det. Og et lille bælte til. Så er det bare at gå ind og finde din størrelse. Du har en 3XL på? Jeg har taget en 3XL på, ja. En 48 du, og den er måske lige på den store side? Ja, jeg synes den er lidt... Så en 2XL kunne også have gået an? Ja. Ja. Vi ses hos lille Malene. Hej.